Nu skal du gøre noget, som er svært for mange. Nemlig at fokusere på en lille del af al den information, du har indsamlet, og sortere resten fra. Som journalist så skriver jeg altid min vinkel ned, inden jeg går i gang med at interviewe eller skyde min historie. Det gør det meget nemmere at vide, hvad man skal have med hjem. Der er en helt bestemt sætning, som jeg og alle andre journalister bruger til at fokusere. Jeg vil fortælle, at det vil jeg fortælle, fordi jeg vil fortælle, at busserne er forsinket hver morgen. Det vil jeg fortælle, fordi det er et problem, at eleverne kommer for sent i skole. Når du har skrevet din vinkelsætning ned, er det vigtigt, at elementerne i din historie passer til vinklen. Så hvis det handler om busser, så er det perfekte interview, det er inde i bussen, eller ude foran bussen. Dine spørgsmål skal lede folk til vinklen. Så hvis din historie handler om, at busserne er forsinket, så skal dine spørgsmål ikke handle om de synes billetpriserne er for dyre. Alt sammen, så du ikke forvirrer modtageren mere end højst nødvendigt. Og hvorfor er fokus så vigtigt? I gennemsnit er folk videre efter 3 sekunder til den næste historie i deres feed. Derfor er det utrolig vigtigt, at dine læsere, lyttere og seere meget hurtigt opfanger, hvad dit budskab er med din historie.